Er du alene herinde? Ja. Okay, så sætter jeg mig her. Jeg kan godt lide små drenge. Kan du det? Det kan jeg også. Det er bare super godt, fordi jeg kan godt lide dig. Hvorfor? Du er lækker. Det er godt nok varmt herinde, hva'? Ja. Hvad så, fede bøsserøv? Kære I jer? Nej, for jeg har nogle kondomer. Og vent lige. Vil du godt lade med? Er du luder? Jeg kan godt betale med de her penge. Wow.